Funder er 42 år og bor på Moskov Gods sammen med sin kone. Efter at have siddet og set åndernes magt, beslutter Funder sig for at tilmelde sig næste afsnit, da han på det seneste har oplevet en række uforklarlige hændelser i sit eget hus. Efter at have siddet og set åndernes magt, beslutter Funder sig for... Nu lige lidt. En hver min folk kone har sgu da brug for noget porno af til. God aften og velkommen til endnu et afsnit af Åndernes Magt. Jeg er i dag stedet for at snakke med Funder, som bor her på Moskov Gods. Funder har oplevet en række sære hændelser, som vi i dag vil tage ud for at undersøge. Det er her Funder bor. Funder. Hej. Velkommen. Kom fra Åndernes Magt. Du har oplevet en række sære hændelser her i dit hus, som jeg kom for at undersøge. Det var Kom indenfor. Ja. Tak. Kom indenfor. Vi har fundet huset. Funder, fortæl mig nu de sære hændelser, der skete præcis. Her på den seneste, der er forsvundet et par kager over for den kage, der. Jeg ved ikke, om det er min kone, der går og mester sig ind. Det er jo min kone. Hun har godt nok taget lidt på her på det seneste. Det burde hun godt nok ikke kunne. Hun står der bundet ud af pulverkammeret. Vent lige lidt. Det er min kone der. Hun er en købekælling fra Thailand. Jeg har selv købt den. Er det ikke rigtigt, Kim Jong-il? Smil. Pokémon. Elendig, men storbarnet købekælling var hun længere i Thailand. Still feels like a first night together. Feels like the first kiss. Så har vi engang haft myre ned i den hjørne der. Det er også første gang, det er sket. Så er der også kommet nogle sære lyde herindefra, hvis vi prøver at følge med en gang. Ja, og løs. Skal jeg ud nu? Ja, det er tic-tac chilensk. Ja. 2 gange 10, det er 7.034.000. 7.034.000. Undskyld, vi lige være optaget her. Ja, jo, men I skal højere op. Jeg har købt lykken for 12,7 millioner. Det skal du ikke sige. Så er det ødelagt spillet. Jeg spyder. Jeg har fundet sære hændelser på det sted her. Ja, vi kan vist roligt blive enige om, at det spøger her. Ja, det kan vi, og derfor har vi tilkaldt vores clairvoyant, Mystica. Mystica er clairvoyant og har indgået i et samarbejde med Åndernes Magt. Hun har specialiseret sig i healing og fungerer også som medie. Desuden blev Mystica kåret som årets medieluder på Herning Centralskole i 1977. Og nu, velkommen til vores clairvoyant, Mystica. Hvad er det? Kan I mærke det? Det spøger. Kuglen fortæller mig, at det spøger. Jeg søger. Har I nogle bøger? Det er nu. Det er os. Det her. Mystica. Se kuglen. En tegn på vej i Spanien. Det lugter af muld, jord, planter. Er det vanter? Det kommer herfra. Hvad skete der? Nej, hvad skete der? Push the tempo, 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 push the tempo. Det mener jeg ikke. Det er jo bare en Betty op. Jamen, en jagtdåbsjø. Det er bare en Betty Bambi. Den gør ikke noget.
Mr. Kroner om mig. Denjord! Hvad er der troligt så forudsigelig hun er? Denjord, du kørte ned for 3 år siden. Det skal sgu nok passe. Jeg har kørt utrolig mange ned herude. De fleste de hænger konserveret inde i stuen. Det er lige på nær naboens datter. Hun hænger ud i gaden. Fundet om musik er forsvundet. Nu er Hjort. Hjort har jeg ikke. Nå, du siger ikke så meget, hả? Fjappe? Nej, tak. Gratis. Nej, hey, kom tilbage. Hvor var du hen? Kom tilbage. Spankenkælder. Hey, tilbage. Jeg kunne ikke over Fokus. Nej, hammerslaghold. De har gjort klar til åndernes magt. De har gjort klar til os. Det er alle boligprogrammer. Hvordan er du klar til os? Ja, du kan se. Du hjælper os med at holde gang tid. Funder, hvad er der sket? Så kan man. Vil du gerne anmelde det ud på marken og slutte pæk på en hest? Nej, vel? Så tag os med busserne. Nu! Ja, sådan! Vi gider ikke se de åndssvage show. Det er en åndssvage show. Nu skal du smage min penis i en forpulet medieluder. Sut så kraftigt med dine kæber. Åndslut penis med dine fyldige læber. Det er Jan Morten. Jeg vil nu. Nej. Escape this feeling with my China girl. I feel a wreck without my little China girl. I hear her heart beating loud as thunder. So the stars crashing. I'm a mess without my little China girl. Wake up in the morning, where's my little China girl? I hear hearts beating loud as thunder. I saw the stars crashing down.